Velkommen til 11. version af min Photoshop. Gennemgang her er Tools-menuen. Denne gang skal vi se på History Brush Tool, som vi finder herovre til venstre igen. Jeg klikker lige og holder musen af. Vi har to værktøjer, og vi kan se, at shortcut det er Y. For at bruge History Panel, eller History, skal vi lige bruge vores History Panel. Den finder vi her ved Windows, og så History. Og den ser sådan der ud. Det her, det er så mit udgangspunkt, det er her, hvor jeg er lige nu. Og vi kan prøve at se, hvad det så sker, hvis jeg nu begynder at bruge forskellige værktøjer. Hvis jeg nu antager, at jeg vil prøve at give den her fugl nogle hvide streger, sådan en af, så kan vi se op i vores history her, at vi får nogle flere lag her. En for hver gang vi klikker. Og det betyder så også, at vi kan gå tilbage. Det er egentlig bare en visuel undo, vi kan gøre. Men vi kan også gå herfra, og så helt tilbage i et hug. Sådan. Vi kan også sige, at den der for eksempel, den der vil vi slet. Så har vi kun de to der tilbage igen. Så kan vi så lave en ny en. Så får vi så en mere. Jeg prøver lige at lave lidt her, og den tager os lige væk. Hvis vi nu siger, at hvis nu lige laver sådan nogle små der, sådan, hvis jeg nu vil gå derop, så ryger alle vores arbejde, det forsvinder lige med det samme. Hvis vi ikke vil det, så kan vi lave et nyt snapshot, det er ved at klikke på det der fotografiapparat, som er her. Sådan. Når jeg så går tilbage til, så kommer jeg kun dertil. Det vil sige, at alle dem kan vi slette. Sådan. Og så er vi tilbage til vores oprindelige snapshot, som vi havde før. Eller som vi så fik lavet. Så nu er det her vores udgangspunkt. Eller vi kan gå helt tilbage til start. Men nu har vi så ikke mistet vores arbejde. Godt. Hvad kan man så mere bruge det her til? Jo, for eksempel, hvis jeg nu vil gøre det til sort-hvid. Jeg trykker lige Ctrl-Shift-U. Så fik vi en sort-hvid version, og vi kan se også her, at vi får et lag, det her Desaturate. Så kan jeg gå herover i menuen igen. Så kan jeg finde min History Brush. Sådan. Jeg zoomer lidt ind. Nu er mit Desaturate lag markeret, men jeg har markeret min pensel deroppe i. Den kan man sætte, som man vil. Jeg kan sætte den dernede, men nu sætter den derop. Det vil sige, nu bruger mit farvebælte som udgangspunkt, og bruger den ind på mit sort-hvide lag her. Så nu kan jeg simpelthen hente den oprindelige farve tilbage. Som det havde før. Så lidt i rødt der også, og det her var lidt gul også, sådan. Sådan. Jeg kan lige sætte den ind på benene her, tror også, de var meget røde, var de der. Jo. Så kan man hurtigt lige lave så et sort-hvid bælte med sådan en moderne farveeffekt oveni, som man tit ser for eksempel ved bryllupper, hvor hele billedet det er sort og hvidt, men så er ringene eller buketten så i farve. Der kan man for eksempel godt bruge det her. Smart. Jeg sletter lige alt det der igen. Væk med dem. Der er lidt tidseffekt, der vi skal klikke nogle gange. Sådan. Og så går jeg tilbage til vores udgangspunkt. Det er så nogle af de ting, man kan bruge det til. Det findes også en anden funktion. Det er så den her Art History Brush, som er sådan en mærkelig størrelse. Den har heroppe, der har den forskellige menuer, man kan vælge her. Jeg vil prøve at vælge den her, og hvad skal vi sige, tight long her. Og så laver den sådan en kunstnerisk udgave, eller behandling af det billede her. Zoom lidt, så man kan se det. Så laver den sådan en mærkelig
lidt abstrakte ting her. Og det ligner næsten sådan noget vandfarve noget. Uden de store besvær, så kan man lige hurtigt gå ind og lave sådan noget her. Og så få en abstrakt tegning over det her. Jeg gør lige min pensel lidt større. For eksempel, så får man lidt mere effekt på her i en gang. Jeg går lige hen til de ben, og så laver jeg lige min pensel lidt mindre. Sådan. Meget mindre for at komme ind det ud. Sådan. Så kan man sådan bygge sådan en effekt op, stille og roligt. Sådan for eksempel. Men så igen, nu har jeg så markeret den er stadig markeret. Så hvis jeg nu siger, at det hele bliver lidt lige rigeligt, så kan jeg gå bag til min history brush, og så kan jeg lige tegne den der op, som den så ud før. Så kommer jeg tilbage til mit udgangspunkt igen. Altså ved noget af, så kan man lave sådan en selektiv effekt her, hvor man kan sige, at noget af det får så det hele, og nu er det blevet så lidt mere almindeligt igen at se på. Lidt mere naturligt. Så kan man bygge en effekt op på den måde der. Det er så nogle af de ting, man kan bruge History Brush til. Hvis man bruger den, så er det en god idé at have sat sin preferences, og skal lige se, hvad det er. Performance, mener det egentlig. Ja, så History State sådan rimelig højt op, fordi History, det er egentlig bare en gang undo. Så jo højere man har den op, jo flere af dem her kan du sætte den. Til gengæld så bruger den jo igen ramplads. Men altså, det må man lige prøve at se. Igen, for at komme her i den anden menu, der gik jeg op i Edit, Preferences, Performance, og så her den History State hen. Det var vores History panel for denne gang. Næste gang, hvad skal vi se? Hvad skal vi have i gang i? Det er vores Eraser Tool. Yep.